Ja, vi har fået lavet den. Den kører. Eller, lige nu gør den ikke, men det er så fordi, at vi mangler en møtrik til variatoren her. Den tager vi bare lige fra den der af, når vi skal køre. Jeg tænker, at der kommer noget vidt ved, hvor vi kører i dag. Vi skal have den tilkørt, så det er jo helt nye cylinder. Men vi har fået sat det hele på. Så ja, vi havde filmet det hele, og jeg havde brugt lang tid på at redigere videoen. Den har løbet skoet 17 minutter eller sådan noget. Og så, da jeg skulle til at gemme videoen, vi redigerer i iMovie, så står der ikke her plads nok. Så tænkte jeg, at jeg går bare ind og sletter videoen, jeg har redigeret den jo. Så det... Og så da jeg går ind, og det har slettet dem helt, for, sådan, for man ikke kan gemme dem nu. Og så skriver den så, at ja, jeg ikke kan gemme videoen, fordi den mangler videoer. Så det er sgu slettet alt det video, men ja, nu får jeg sgu en lille opdatering her i stedet for. Så får jeg også lidt, hvor den kører. Men jeg tror, at Gustav han målte den til 50 eller sådan noget med ja, første opstart og ja, halv gas eller sådan noget. Og det er så også bare standard udstødning. Tænker, der kommer STX replika MK2 på. Og så skal den lige dyse sig ind. Eller den kører fint nok med standard udstødning, men der er så også stor forskel på den CTX-knæk der og med standard udstødning. Ja. Ja, nu tager vi lige den på mødtskagen, så vi kan få den over på den anden. Den er egentlig godt knippet på den her, fordi der har været ikke noget med kickstarteren på den. Hvad det er, det ved vi ikke. Den er rimelig vigtig, den her sidder ordentligt, ikke? Så kan du godt tage strålerne på og kun sammen med gevinden og det hele. Det vil være lidt nedere. Ja. Så det er sådan rimelig godt, i stedet for bare at tage slag til at starte med, så lige spænde den til her med fingrene, så man ved, at lige sidder ordentligt. I stedet for bare direkte til at slag på den. Det der kan godt gå galt. Og pas på med overspændende. Vi smadrer bagbladet. Ja, nu må vi så kickstart køre på. Der var lige. Fire bold lige hurtigt. Ja, det regner ikke lige med at springe i luften. Så skal vi lige ud og køre en bedre tur. Nu kommer der lige timelapse eller ja, bare noget video af, hvor vi lige får en startet her. Ja. Og den nu. Den tager ikke ved. Fuck. Prøv den igen. Fuck, helt lorte elstart, mand. Ja, så skal jeg have en kickstart. Åh, mor. Så ser du der. Der er ikke mere strømme på det. Jeg prøver at sætte andet af kickstarter på. Ej, nu er det helt let. Fuck. Vi sætter dit kickstarter på. Jamen, der er sgu ikke stadig... Der, det virker heller ikke, jo. Men gør det jo. Nej, det virker ikke. Oh, fuck, hvad? Ej, det er godt. Shit. Nu skal vi have batteriet af. Nu skal det lades. Kan vi ikke have sidste af det, eller bare... Kan vi ikke bare sætte noget startkabler på? Jo. Gør vi ikke bare det? Jo. Så tænker jeg, altså skal vi bare køre i en okay lang tid, så vi lige kan få ladet det der og gøre det op. Ja, vi har lige taget ladet på, men jeg ved ikke helt, den er... Jeg har også lidt irriterende, at vi ikke har en kickstarter, men ja. Der er ikke nogen bøfning eller noget, så vi kan ikke engang sætte kickstarter inden noget på.
Nu lader vi den lige stå og lade, så vasker vi lige de andre skjold. Så er vi vasket. Det bliver okay. Det bliver også lidt en smadreklang. Ja, det kan være, der bare skal helt nyt skoldsæt på. Ja. Det er i hvert fald en start, det her. Jamen, batteriet det er helt dødt, fordi hvis vi prøver at starte den, så sker der ikke noget. Så vi får lige skjoldet af her, og så starter vi den med boremaskinen i stedet for. Fordi batteriet det er helt fladt. Så det prøver vi. Stop os ind! Ja, vi har ikke gjort noget. Ja, det er ikke bare fordi den går højt i tomgang. Det er bare fordi den er svært ved at gå ned. Jeg lige elstart nu. Den skal have fucking meget startspray, før den bliver startet. Og så kører den i 2 sekunder. Og så siger den bare og så dør den. Og den kører nærmest på startspray. Men jeg ved ikke lige, hvad vi gør.
så prøver vi at lave det. Batteriet op igen, og så tænker vi lige over lyd, og sådan, vi lige skulle sætte ind til det. Ja, den ville sgu ikke rigtig lige køre, så ja, det var egentlig bare tak for, at I så med den video her, og så, ja, hvis I synes, den var god, så smid lige et like, og hvis I gerne vil se, den kører, så måske også lige smid lidt op, men det opdager jeg selv jo.